Er det sjovt med decimaltal, det er det samme som at sige plus med kommatal. Og det første regnestykke, jeg lige vil tage, det er 2,12 plus 3,14. Og hvis vi husker, ligesom med almindelig addition, at så har vi en væg, og den kan egentlig vise det komma. Så når vi skriver det første tal op, så står der 2,12. Og så det næste tal, det er 3,14. Så når så vi lægger de tal sammen, så er det lidt det, som vi kender. 2 plus 4 giver 6. 1 plus 1 giver 2. Og 2 plus 3 giver 5. Så der står sådan set, og den anden kunne jeg lige fortsætte, 5,26. Så 2,12 plus 3,14 giver 5, kommer til at sige 1,6. Jeg mener selvfølgelig 5,26. Når vi så skal over i den næste, så skal vi igen, det er en god idé, hvis man nu husker, at der er sådan en bagvæg. Og der er 3,4, så er der 6,41. Og det er selvfølgelig igen plus her. Der står ingenting her, men så står der ingenting. Plus 1 giver 1, 4 plus 4 giver 8. Streg den helt ned her. Og så står der 3 plus 6 giver 9. Så det her tal giver 9,81. Jeg kunne selvfølgelig også have skrevet det på en anden måde, hvor jeg skrev, at det var 3,4 og 6,41, når man nu skriver regnestykket op. Jeg har lavet den streg her, for at det ligesom bliver lettere at se, hvordan man stiller tallene op. Altså alle tallene til venstre for kommaet skal stå over hinanden, og alle tallene til højre for kommaet skal stå over hinanden. Eller sagt på en anden måde, alle kommaerne skal være lige præcis over hinanden. Så har vi det næste tal her. Der står 65,72. Og så har vi, der er et helt tal, så den skal stå her. 8, komma, og så 1,9. 4. Og det er igen et plusstykke. Og så har regnet vi det sammen, som vi kender. Den første række her. Ingenting plus 4 giver 4. 2 plus 9 giver 11. Så der er 1 der og 1 i mente. Så der står 1 og 1, altså 11. Og så står der 1 plus 7 plus 1 giver 9. Så har vi kommet, vi kan skrive det her. Så står der 5 plus 8. Det giver 13, og så et tal her ved mente, så 1, 3, altså 13, og så står der 1 plus 6, giver 7. Så det tal, der er deroppe, det kan faktisk ikke lige helt være det, så jeg skriver lige herop, giver 73,914. Og det var det med addition af decimaltal, eller med decimaltal.